Ja, vi er nået til et kært indslag i programmet, der hedder Nej, Nej, Nej. Du siger, der er simpelthen nisser herude i skoven? Ja, det er der. Så har jeg fået det moderigtige badetøj på. Nej, nej, nej. Ja, det er sgu fint. Bra, Steven. Hvad var det? Ja. Det var sgu da. Det var meget sjovt. Der er gået bregner der og der. Og det er jo et bevis på, at der kan være nisser.